Hvem skriver det? Du er så nørdet, hvis du gør det. I er begge to nørdet, hvis en af jer bare gør det. Fuck, jeg har lige postet Magnus i hack tidligt. Ja, jeg har tydeligt bevis. Jeg går om bag ham, så går jeg ud af vanish, så vender han sig om, slår mig 2 gange, så går jeg vanish igen. Det var ærgerligt for ham, nu får han sat med band. Fuck, hvor er jeg genial. Jeg kunne bare mærke, han havde hack. Jeg hoppede, jeg var ved siden af ham. Og så tog han mig. Jeg vidste det, mand. Magnus, hvad hedder han med Magnus? Han sig du, hvad, Magnus, hvad? 1409. Er du sikker på det 5? Det, det, det er, det er rimelig vigtigt. Ja. Hvad er det, han hedder? Magnus? Bum, så fik han sgu bag.